meget mere pap. Hvorfor er det egentlig en indianer? Nej, det er fordi, at indianerne var de første, der opfandt popcorn. De tog en majskolb, og så lagde de den på en pande over et bål. Hvor lang tid er det tilbage? 2-3 sekunder. Færdig endnu. Min popcorn. Ikke din. Fedt, hvis den eksploderede lige nu. Kom popcorn ud over det. Så! Nu er de brænder på, hvis man giver dem mere. Skål. Nu er den færdig. Hvor de stinker. Hvor vildt de stinker. Okay. De er ikke perfekte. Det er 20 sekunder for meget. Nej. Han lugter. Okay, hvad skal jeg få lidt tror? Hvor kun det er det. Bare en smule, ja. Det er dine popcorn. Jeg laver en portion, jeg selv vil have. Det er dine popcorn, ja. Ja, det er nærmest som en bumpedørsform. Lige midt i popcornene. Lige i midten. Nogen der er skidt i dem. Hvad siger Willy? Det er så savligt. Det er ligesom tur. En biffen. Spidse.